så skal vi op af lænestolene. Vi skal i gang med at træne. Mit navn er Louise. Velkommen til Træn dig glad. Runder ryggen. Løfter overkroppen op. Slipper armene og lad dem køre bagover. Runder ryggen, skubber ryggen baglæns. Løfter op. Og strækker tilbage. Hvis du vil, kan du her under opvarmningen sætte dig på stolen og lave de samme øvelser, som vi laver, når vi står op. Sidste gang her med rund ryg. Og stræk ned. Vipper med benene her. Vip i fodledene. Albuerne går med. Ind og ud her. Trækker armene godt tilbage her. Åbn brystkassen og luk armene ind foran. Ja, det er godt. Vi skal have knæene løftet. Stor afstand på, så knæene kommer lidt ud til siderne og løfter op. Skubber med hånden eller mødes med modsatte albue. Træk op med benene. Og langsomt skulle vi gerne få lidt varme i vores krop. Så er vi klar til dagens træning bagefter. Ja, hælene op her bagved. Forsøg at trække hælene godt bagop. Spark jer selv på bagsiden. Den er lidt svær på stolen, men der kan man sidde og gå på stedet. Ikke noget med at stoppe. Nu er vi i gang med at få varme i kroppen. Så hold jer i gang. Ja. Bliv stående her. Ned til knæet, langt op. Ned til knæet, langt op. Ned, langt op. Drejning i kroppen. Ned og rotation. Og modsat side. Ned, roter. Der. Arbejd godt i rygsøjlen her. Få den til at dreje sig. Det man kan. Og benene også. Jo mere benene kan arbejde samtidig med, jo mere varme. Og vi skal lige have en sidebøjning også her, så vi. 1, 2. Og den anden. 2. Og lad benene arbejde godt her. Sidste to. Det var den ene. Og det var den anden. Vi kører over en sprællemand her. Ud og ind. Man kan selv vælge, om man vil hoppe. Ligesom jeg gør. Ellers kan man sige ind og ud med et ben. Og det andet ben. Og lige hvis man er klar på at hoppe igen, så gør man det. Og ellers kører benene bare ud og ind. Et af gangen. Sådan. Så blev vi lige forpustet. Også her til det sidste opvarmning. Super godt. I dagens træning har vi fokus på konditions- og styrketræning. Det gælder om at blive rigtig forpustet i dag. Så vi skal kæmpe for det alle sammen. Den første øvelse, vi skal lave, siger gå, gå, stå. Gå, gå, stå. Selvfølgelig et tempo. Så vi ender med at blive godt forpustet. Det kunne være her, hvor vi står op og gør det, men det kan også være nede på stolen, hvor man sidder og er godt i gang her. Med høje knæløftninger. Ja, det var den ene øvelse. Den kombinerer vi med en rygøvelse. Det kunne være den udgave, hvor man sidder her på stolen, læner sig godt frem, tager den ene arm op og den anden arm op. Den ene arm op og sådan. Eller begge armene frem og tilbage. Ellers
Hvis man skal have lidt ekstra for benene og lårene, så stiller man sig og holder sin vægt på ben og lår, retter ryggen op, kører armene frem og tilbage. Kører armene frem og tilbage. Det kommer til at syre godt i benene. Men vi skal starte med at få pulsen op. Så vi er i gang. Vi kan lige tyvstarte her, og så kommer vores træningsur. Sådan. Det er godt. Så kom vi godt fra start. Hold gang i benene her. Måske kan man sætte et lille hop på her. Hop, hop, løbe hop. Eller en lille fjeder i hælen. Fjeder, fjeder. Hold det tempo, så man kan mærke, at man bliver forpustet. Ja, så gør vi klar til rygøvelsen. Enten sætter sig på stolen, eller stiller sig her. Bruger benene godt. Retter ryggen, læner sig frem. Spænder i maven. Armene ned, uden at røre ved ballerne hernede bagved. Armene er lige ved siden af. Så kører vi frem. Og kører tilbage. Og kører frem. Og kører tilbage. Husk at vælge et niveau her, hvor du bliver godt udfordret. Du kan mærke, at musklerne skal arbejde rigtig meget. Det kan være, det er lårene, man mærker det mest. Det her, det syrer godt. Det kan også være, det er skuldrene og ryggen og armene. Bare du giver dig. Og vi arbejder, så længe uret kører. Ja. Så ryster vi lige benene en gang, så vi er klar til at få pulsen op med løbetræningen her. Jeg har tyvstartet lidt. Det er bare lige for at vise, hvad det er, der kommer. Så er vi alle sammen i gang. Så hvis ikke du var med fra starten af, så er du i hvert fald med nu. Det er noget med, når vi ser de der 100 meter sprinter, så har de hænderne sådan her, helt inde ved kroppen. Så trækker de med armene her og får lidt ekstra energi igennem kroppen. Vi prøver at efterligne dem lidt. Sådan. Ja, rigtig godt. Så skal vi have rygøvelsen igen. Vælge enten den, hvor du sidder på stolen, eller den, hvor du står og holder over kroppens vægt her ude i luften. Løft armene frem og tilbage. Frem og tilbage. Det kan også gøres med en arm ad gangen her, hvis det er rarere. Det er selvfølgelig noget med at få armene så højt op som muligt, hvad skuldrene nu vil være med til. Sådan. Har man stadig lidt overskud, så kan man beholde armene her fremme og løfte dem op mod hjørnerne her. Løfter armene op. Holder dem fremme og løfter op. Oplev ved det sidste, ligegyldigt hvilken version. Sådan der. Det var de første to. Så skal vi have gang i bjergbestigerøvelsen her. Går benene langt tilbage, så man står og stemmer imod her med ben og arme. Og så skal knæene løftes op til brystkassen. Også i så hurtigt tempo, som man overhovedet kan. Den lidt mildere version kan man lige bruge sin stol og stå knap så langt væk med fødderne, men stadig i en afstand, så man kan mærke, at der er plads til, at hofterne kan bøje sig. Og knæene kan komme mod brystkassen. Det var de to muligheder på den. Så har vi også et bækkenløft, som vi skal have gang i. På stolen her, løfter op med bækkenet og sænker ned. Hænger ud over kanten her, løfter hoften op, dypper bagdelen ned. Løfter hoften op, dypper bagdelen ned. Eller, hvis man kan, så gå ned på gulvet. Læg ned på ryggen her.
løfter bækkenet op og ned. Løft op og ned. Op og ned. Så fik I lige syn for sagen, hvad man har at vælge imellem. Nu skal vi op og starte med mountain climberen. Bjergbestigeren. Fordi vi går op ad vores bjerg her, og vi er i gang. Jeg håber, du har fundet den version, der passer til dig. Og så er vi ellers på bjergbestigning her. Vi er på vej opad. Eller det kan vi i hvert fald tænke, at vi er på vej op af et bjerg. Trækker knæet op i et tempo, så man kan mærke, man bliver forpustet. Og man må gerne blive rigtig forpustet. Og rigtig meget forpustet. Det kan I også høre, jeg er ved at blive. Så har vi gjort det godt. Så skal vi have gang i bækkenløftet. Jeg vælger at gå ned på gulvet. Jeg kan også lave den op på stolen. Ligger så klar med bøjet ben. Løfter hoften op mod loftet. Og ned igen. Op og ned. Op og ned. Godt. Spænd godt i ballerne her. Og tryk hoften så højt op som muligt. Højt op og ned. Tryk op med hoften. Og jeg der sidder på stolen. I skal også hænge bagdelen ud over kanten. Og så løft bækkenet op mod loftet. Løft op og ned. Igen, lav øvelsen her i et tempo, der passer dig. Og løft så højt op som muligt hver gang. Ja, så skal vi op igen. Op til mountain climberen. Ja, bjergbestigningen er i gang. Ah, jeg er gået i gang i pausen, kan jeg se. Sådan. Så er vi alle sammen med. Og så skal vi have tempoet på. Alt det tempo, den overhovedet kan trække. Det er sidste gang, vi laver den her øvelse i dag. Så jo mere fart vi kan holde, jo mere forpustet bliver vi også. Og jo mere træner vi vores kredsløb. Løbe, løbe på stedet her, hvis man kan. Ja, så er det bækkenløft sidste gang. Ned og ligge på ryggen. Gør klar til at løfte op. Bøjer benene godt ind til. Armene ud til siden. Så vi har balancen. Og presser op med hoften. Hvis vi holder et godt tempo på vores bækkenløft her, så kan vi også mærke, at så bliver man faktisk ved med at være lidt forpustet. Men det er kun godt, at vi kan holde intensiteten på det højeste, mens vi ligger og arbejder her. Eller sidder op på stolen og arbejder. Ja, så skal vi blive siddende nede på gulvet, hvis vi er hernede. Vi kan lige se næste rundes to øvelser her. Den ene, det er en maveøvelse. Læner os tilbage og strækker benet frem. Læner tilbage og strækker benet frem. Langt her. Det var den ene mulighed på maveøvelsen. Den anden mulighed, den har vi oppe på stolen her. Læner os tilbage samtidig med, at vi strækker benet væk. Og strækker benet væk. Behøver ikke at tage armene med. Kan også tage armene op til sig her. Ja, det var de to udgaver, der var af maveøvelsen. Så skal vi lidt på pulsen igen her. Hvis vi vil sidde, så tager vi begge vores arme, pumper dem ned på gulvet, strækker dem op. Pumper, som om vi slår ned i en stor gummibold her, og løfter den op. Gummibold. Og der. Det samme kan vi gøre, hvor vi står op, god bredstående. Pumper ned i bolden og løfter op. Pumper ned og løfter op.
Vi starter med den her konditionsøvelse. Enten der, eller ned, eller stående. Ja. Pumpe. Op. Og det handler bare om, at vi holder gang i kroppen. Holder benene i gang. Holder overkroppen i gang. Når så mange gentagelser som muligt. Ned, op, ned, op. Bliv ved med at arbejde. Også selvom det bliver lidt hårdt her nu, når vi når hen på slutningen af runden. Ja, sådan. Det var første runde af den. Så var det, vi skulle ned og tage vores mavebøjning hernede. Sidde sådan forholdsvis samlet knæ og brystkasse, eller sidde på stolen. Læne sig tilbage, og kom ind igen. Læne sig tilbage, og kom ind. Der. Igen. Tag armene herind til. Jeg synes, det er rart at køre med armene herind. Frem for at have armene frem. Og vi kan lige nå et par gentagelser mere, før tiden den er færdig. Og det må blive den sidste, den her. Ja, så skal vi op og stå igen. Det er også en hel øvelse i sig selv, det her med at komme hurtigt op og ned fra gulvet. Det er en rigtig god ting at øve sig på det også. Det behøves ikke at være så hurtigt. Altid. Men bare man får det øvet. Vi er i gang med vores pulsøvelse. Så det gælder bare om at få tempo på. Og det er tryk ned og rejse op. Tryk ned i bolden. Op. Tryk. Op. Man må godt føle, at man skubber til noget her. Både nedad og opad. Så man er nødt til lige at spænde armene ud i stræk der. Imens man arbejder. Godt. Nu begynder vi da godt nok. Og puste. Men det var også det, der var meningen. Ja! Så kom vi i mål med den. Så er det, vi lige mangler vores sidste maverunde. Og jeg tror, jeg tager den her på gulvet. I vælger selv. Skal det være den på stolen? Eller skal det være den på gulvet? Skal man have en ekstra dimension her på gulvet? Så løfter man lige benene op, strækker og samler, strækker og samler. Holder balancen på bagdelen her, læner sig tilbage og op, læner sig tilbage og op. Ja, uha, den var også god. Den må man gerne fortsætte med, hvis man kan. Ellers er det her med fødderne på, så man lige har lidt hjælp til balancen. Ja, så har vi kun finalen tilbage. Op og stå igen. Finalen er sprællemandshop. Hvis man kan, så laver man sprællemand. Hvis man ikke vil det, så kører det ene ben og det andet ben. Ja, og finalen er i gang. I må godt til. Vi må godt komme godt i gang her. To til den ene side. Og to til den anden side. Og man kan lave det på stolen også. Præcis det samme. Igen. Og det sidste her. Kan man hoppe. Har man ikke lyst til at hoppe, så kan det også være, at man løber ind og ud her med benene. Det vigtigste er, at man kan mærke, at det bliver forpustet. Ja. Nøj. Det var super godt arbejdet, men vi er ikke helt færdige endnu. Vi har altså lige de sidste af den samme øvelse igen. Sprællemand. Så hop. Eller ud til siden med benene. Hop. Det her, det er det allersidste i dag. Så håber jeg virkelig, at vi alle sammen kan mærke, at vi bliver rigtig forpustet her til sidst. Her kan man faktisk også arbejde rigtig godt, så man
kan blive forpustet. Det handler om tempo, det handler om, hvor mange muskelgrupper vi har i gang. Og lige nu, når vi både har arme og ben i gang, så er der rigtig meget, der pumper. Rigtig flot. Super træning i dag. Så slutter vi lige dagens træning af med at strække for lægen her. Sætter foden godt tilbage. Den anden fod godt frem. Og så har fornemmelsen af, at man skubber frem i noget her. Det er bagben dernede, der i hold balancen skal strække. Det kan være, at man står over ved en væg, eller over ved et bord, eller ved sin stol. Langt frem her, så lægen får et stræk. Vi skifter ben, tager det andet ben tilbage. Langt frem her, så man får et godt stræk på bagbenene, bagsiden dernede. Ja, tryk frem. Tryk frem. Ja, det er godt. Man kan sidde på stolen nu, man kan også stå op her. Tag hænderne ned under knæhasen her, og så skyder man ryggen op imod loftet. Kigger godt ind i maven. Og laver en stor runding på ryggen. Nakken slapper af, hænger ned, hovedet hænger ned. Og skubber sig op imod loftet. Ja, det er godt. Og den sidste. Op med armene her. Og langt ud til siden. Og løft op her med armene. Trækker vejret. Og stor sol med armene. Godt klaret alle sammen. I kan finde mere træning på dk4.tv. Tak fordi I kiggede og trænede med.